Steffen, vi er på røven. Hvad? Vi er på røven. Hvorfor det? Vi er faret vild igen. Ej, ikke igen, Rasmus. Nå, hej Steffen. Hej. Hvad spiller vi i dag? Jamen, som du lige sagde, vi er faret vild. Vi spiller GeoGuessr. Og jeg kan se her, at det her, det er i hvert fald ikke vores hjemby. Nej, det er i hvert fald heller ikke Danmark, tror jeg. Ej, tror du ikke det alligevel? Nej, jeg synes ikke, jeg har set det før. Jeg har været alle steder i Danmark jo. Ja, det har jeg nemlig ikke, tror jeg ikke. Nå, vi skal simpelthen i det her spil gætte, hvor vi er henne i verden. Og det er simpelthen taget ud fra Google Maps, det her, så vi skal bare finde ud af, hvor vi er henne, og så gætte på det, og så se, hvor mange penge vi får ud af det. Yes. Vi tænkte, det kunne være sjovt at prøve at spille det. Ja, og Rasmus, jeg tror faktisk allerede, jeg har et gæt, nu når jeg kigger mig rundt omkring her. Ja. Skal jeg sige det? Okay. Det ligner meget sådan noget Australien. Ja, lidt Australien. Prøv at gå lidt rundt og se, om du kan finde nogle skilte eller noget. Det er godt nok langt øde, ligner det. Hvis du finder en kænguru eller en dingo eller noget, så er vi i Australien. Herude i baggrunden er der ikke vindmøller. Det kan jo lige, der er lidt andet. Skal jeg prøve at gå derud? Yay! Google Maps the game! Er det vindmøller? Og det ved jeg ikke, det er for langt ude. Så må det være Danmark. Ja, det er Danmark det her. Det er Vestjylland. Sådan her ser Vestjylland ud. Det er vist sådan nogen der telefontårn, eller hvad de hedder. Sådan nogle pæle? Ja. Nå ja, det er det jo. Vi går videre. Det kan være, det er den forkerte vej. Det er det også, den store pille. Vi kan altid gå tilbage og så gå den anden vej. Jamen, det er jo det. Hvilken vej er den forkerte vej? Det ved jeg så ikke. Nej. Altså, det ligner Australien. Jeg skulle også til at sige Texas, men jeg synes, der er for mange træer alligevel. Det kan egentlig være mange ting. Jamen, det kan også være sådan noget Afrika, sådan noget lidt Sydafrika-agtigt. Det kan også lige godt være Brasilien, eller Cuba, eller Chile, eller sådan noget. Jeg ved sgu ikke. Altså, mit største gæt indtil videre, det er Australien eller Afrika. Ja, det ligner mig. Men det er lige der var et skilt. Lufthavn. Airport, og det står på engelsk, så jeg tror, det er Sydafrika. Eller Australien. Dammit! Prøv at så se, om jeg kan finde lufthavn, se om der er en navn på det. Skal vi så kigge? Nej, det var ikke. Det kan man ikke se. Det må være en vej, der drejer om lidt. Ja. Jeg tror, det er Vejle. altså i Sydafrika, der taler man jo også engelsk, så ved det ikke. Og hvis ikke I ved det nu, så sidder jeg ved siden af og er klar til at tjekke Google og Google Maps og sådan noget, fordi det synes vi er i orden. Skriv, Rasmus, skriv ørken! Ørken! Ørken Airport. Rasmus, siger du ikke også Australien eller Sydafrika? Jo, der omkring, men altså... Hvor drejede skiltet hen, vil jeg gerne lige spørge om. Den drejede til venstre, direkte. Men havde den ikke også meter på? 500? Ja, eller sådan noget. Jeg synes, den havde meter på. Skal vi tilbage igen? Nej, vi fortsætter bare, til der kommer et skilt mere. Wow, det ændrer lige. Det er lidt mørkt. Ja. Så lang tid tager det at køre. Og nu er det dag. Hey! Og nu er det en anden. Ja, så er der bare mange skygger. Ej, det er lige meget. Ude i ørkenen. Det er i hvert fald dag igen nu. Det er ikke lige frem med sådan et spil som Call of Duty eller Minecraft, det her. Nej, det er mere sådan noget med geografi. Ja, det er lidt ligesom da vi spillede, hvad det hedder, Hvem er millionær? Ja. Shit. Vi kan jo næsten blive ved med at gøre det her i 3 dage. Jamen, det er jo også sommerferie, så det er jo lige meget. Det er lige meget, jo. Det er helt magnifik. Ja, vi skal også vente en time på, at en video overfører. Ja, hvad er der derude? Der er en ikke vej. En skid. Er det ikke? Der er en flue, der lander på mit hoved. Så er vi i Afrika. Nej. Er der ikke en vej, der gik til venstre der? Jamen, jeg tror nemlig ikke, man kunne køre derhen. Gå nu tilbage. Nej, det er bare en grusvej. Det er ind til mormor. Ind til mormor Grete Umbulu. Mormor Umbulu laver altid nogle gode småkager. Mor så var dem med rosiner i, dem kan jeg ikke lide. Ja, Rasmus, kan du læse, hvad der står? 2013 Google.
Det er en busstation. Eller andet. Sådan. Ej, jeg har ingen idé om, hvor vi er. Der er meget sol, kan vi konkludere. Ja. Og meget savanne. Det kan også være, vi er på månen eller sådan noget. Ej, måske mere Mars. Ved du hvad, jeg tror, det er Herning. Jeg tror, det er ude på heden. Ja, det må det jo være. Og Cape Corn, Cape Town. Capricorn. Det er noget med sodavand, er det ikke? Triple off. Ej, Rasmus, skal vi ikke gætte på Sydafrika? Prøv at gå lidt tilbage, faktisk. Eller hvis du går lidt tilbage, så kan du måske se det fra en lidt bedre vinkel af. Så. Tropic of Capricorn. Jeg prøver at se på Google. Ja, Capricorn. Capricorn! Capricorn, det er nummer to. Kom nu, vi ved det. Det er Sydafrika. Det er Sydafrika. Det er det. Er det Australien? Hvad? Der står New Holland. Er det Australien? Der står ikke rigtig noget, hvor det er henne. Der er et par steder. Der står Namibia, Botswana, Sydafrika. Okay, make guess. Hvad siger vi? Jeg kan prøve at søge på maps. Se om den siger noget. Okay. Det er Norge. Det er Norge. Altså, Tropic of Cape Capricorn. Limpopo-provins. Her, der står Sydafrika der. Der er han. Jamen, det var lige, det lige gik ind på Sydafrika. Nå, okay. Nå, okay. Limpo. Ja, prøv at se. Det er sådan lige der. Der. Er det ikke godt nok? Jo. Lige ned fra Zimbabwe. Det er det. Du kan zoome. Wow. Jamen, det gider jeg ikke. What? Australien. Okay, your guess was... kilometers from the correct location and gave 637 point, det er helt vildt. Ja. Okay, det var også svært den her, fordi der ikke rigtig var noget civilisation eller noget. Rasmus. Det ligner Grækenland. Nej, det synes jeg ikke. Nå. Jeg synes, det ligner Grækenland. Så fuck dig. Gør det. Jeg synes, det ligner Irland eller sådan noget. Ved du, hvem jeg synes, der... Eller Ved du, hvem jeg tror, at jeg vil være helt god til det her spil? Nej. Morten. Han er fandme syg i sådan noget, når han lander sådan noget. Tror du ikke, det er sådan noget til Irland, når der står det i engelsk? Cornish Diary Ice Cream. Cornish Diary Ice Cream. Yeah, I know. Prøv at se, ja, gå lidt rundt. Prøv lige at kigge. Spørg de der mennesker der, hvor vi er henne. Hallo, mennesker. Hvor er vi? Hello, human people. Where are we? Vi er ude ved en havn, hvert fald. Prøv at se, hvis der... hvis man lige kunne se nummerpladen på bilen. Nej, det er en Citroën. Parking, står der. No parking. Men der er folk, der gør det alligevel. No parking. Fuck the her police. Parkerer vi. Fuck the police. Kan man ikke se nummerpladen på den der lille røde, smarte bil? Nej, de plejer at blåre dem ud. Ja, men den her, ja, med Rasmus, man kan se den der bilen, den har sådan en blå nummerplade. Er det ikke kun i Europa, man har det? Jo, jeg tror godt, det er EU-landet. Ja. Når vi... der var jeg. Sådan. Hvad står der? Harbor View. Tits. Okay. Harbor View. Gifts. Exclusive. Jeg tror, det stod asshole. Mousehole. Exclusive asshole. Cornwall. Er det Skotland eller Irland? Der står også noget. Nej, prøv at se flaget, Rasmus. Britisk flag. Ah, ja. Okay. Hvor er det henne? Så. Det er det der logo, der du har fundet på Google. PO at the box. George Street. Leicester. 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 Leicester hedder det. Jeg prøver at søge på Leicester herinde. Leicester. Åh, der står en fed bil. Leicester, hvor er det henne? Leicester, det er... Jamen, det udtales Leicester. Nå, okay. Der står school. Det er sådan lige midt i det hele. Okay. Zoom. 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 Sådan lige midt i England.
Ja, lige midt i England, det er nok der. Make guess. Hvor er det henne? Det er jo ude ved... Trykkede vi der ved Northampton, det var der, vi trykkede, ja. Vi er ude ved Falmouth. Falmouth. Nå ja, for helvede, der var havn. Vi så, der var havn og alt muligt. Det kan ikke være en lille... Ja, det er rigtigt. Men nu kommer heller ikke så meget dybden med det. Nej, det er jo bare et spil. Så, eller for sjov. Næste. Åh! Herning! Vejle! Fedt hus. Der skal jeg bo. Sådan. Nu skal bare finde ud af, hvor det er henne først. Nej, det er lige meget. Der skal jeg bo. Det er, vi gætter på Vejle. Det er som om, jeg har været her for. Men det har jeg nok ikke. Der var et eller andet til venstre der. Og står der Elgiganten der? Nej, det er det ikke. Jeg synes, det var lige en Elgigantens logo. Elgiganten? Hvad fuck? Kordalder pluk. Vejen hedder Vodka. Vodka, sådan. Altså, jeg kigger aldrig lige ud, når jeg kører. Lige kigger altid til venstre. Selvom jeg kører lige ud. Kazakhstan! Jeg kan bare søge på navnet og se, om det giver noget. Eller hvordan bare... vil du søge på navnet? Jamen bare skrive det, som jeg tror, det står. Kaha-hi. Hi-ho-hi. Det er slet ikke de samme bogstaver. B-G. Kaka-hi-ho. Hep. Hep. T-ha-a. I-i. For helvede, Rasmus. Nej, det matchede ikke. Hvad har du skrevet? Kaha-hi-ho-hi-pik. Kaha-hi-ho-hi-pik. Han kan godt lide mad. Nej, han kan godt lide mad. Det er bare for sjov. Ja, businessmen, eller hvad er det? Politifolk. De sætter stoffer. Men nu skal I tænke på alt det, som Rasmus og mig siger, det skal I ikke tage alvorligt. Okay. Det er gøjl og gas og gamle biler. Vi ved, vi er i det der område der. Ja, Rusland er det største land i hele verden. Tak for hjælpen! Ej. En pizzeria eller sådan noget. Gør kebab. Velkommen der, kører kebab og vodka. Kebab og vodka. Det var sådan her... Jeg har prøvet at søge på... Knockout 444. Og så det hedder det der Kommau. Kommau, det står der i hvert fald på normale bogstaver. Rusland har det jo, Tyskland har det jo. Der står et telefonnummer, går der ikke? Jo. 8454. Hexako Fyrwi. Prøv at tænke, Rasmus. Fyrwi. Altså grænsen, den er her. Grænsen, og så er Hviderusland og Letland og... Ja. Alt det der. Vi siger ikke bare skvæg. Hvad siger jeg? Skal jeg? Her, Rasmus. Der. Skal vi prøve? Ja, det er sgu lige meget. Det var ikke så langt fra. Nej, det var det faktisk ikke. Er vi sådan? Nej, det er sgu da godt nok. Prøv lige se. Hvis det var i Rusland. Prøv lige se, vi er sgu da rimelig tæt på. Det er faktisk... Sådan, high five. Ej, bedre. Sådan. Au. Kan den næste ende, ved vi... Ej, vi er tilbage. Der kører. Eller helt, nej, det er jo bare sten. Det er samme. Der er skilt der, prøv at vende om. Eller vende om. Stop skilt. Sådan noget. Og for helvede. Ej! Nu ved jeg, hvor der er henne. Altså, de har i hvert fald telefonforbindelse, kan vi se. Ja. Og så meget andet end det, det ved vi ikke. Jeg tror, det er, hvad det hedder, Antarktistik, eller hvad det, hvordan modtager det. Åh, oh, der kommer noget herude. No. En bil! Hej bil, kan du fortælle os, hvor vi er her? Sådan væk. Den kan jeg ikke engang vise vej. Den tidligere ørken kan ikke rigtig noget som helst bruge. Vi ved ikke engang, om det er et engelsk land endnu. Nej, det gør vi ikke. Der er et eller andet, der peger ned. Gud, den vej. Du skal den vej. Og det er bare sådan, du skal ikke gå videre. Hvis du går videre, så er det værst for dig selv. Der var en til. Gud, den vej nu. Sidste chance.
Det kan være, hvis vi går lidt videre, det kan være, vi kommer eller møder helvede. Skal vi ikke bare gætte et eller andet nu? Jeg gider ikke være der mere. Jo. Jeg vil hjem. Hvad gætter vi? Det er din tur til at gætte, tror jeg. Jamen, jeg vil sige sådan meget ude i midten af Australien. I midten af Australien? Ja. Sådan der, hvor der masser af sand. Måske lige derude. Der. Ja. Boing. Make guess. Ej, vi skulle lige have lavet dem om, fordi nu er vi i Sydafrika. Nå ja. Ej. Fuck this shit, man. Fik kun 500 point, sådan noget lort. Hvad er det her? Der er lidt flere skilte. Det ligner, hvad det hedder, Østrig. Det gør det. Men der er ikke strand i Østrig. Okay. Jeg tror, det er sådan noget England. Det vi skal huske at lægge mærke til, at vi er ude ved vandet nu. Ja. Åh! Oh. Okay. Hokka transport. Hej, man! Lavardia. Bable. Så googler jeg. Restaurant. Le. Tror du, det er Frankrig? Rasmus? Nej, det er sgu da på. Vi kan sige så meget, det er eksotisk. Måske. Hvorfor er du ikke sat ind? Okay, Le Fautea. Lastbiler? Hov. Hey. Hvor er det? Det er Frankrig. Så var det Frankrig. Hvor hen? Eller lad os lige se. Nå. Eller hvad? Nå jo, det er den der mobiltelefonø. Vi er på, hvad det hedder. Mobiltelefonøen, den er lige der. Mobiltelefonøen. Prøv lige se på, her Rasmus. Se mobiltelefonøen. Dernede. Her. Jeg tror, det er ved vandet, ja. Lad mig lige prøve det. Altså, der er Jack jo kort til det. I hvert fald nogen af de samme navn. Vi gætter. Jeg skal lige prøve at komme herud. Brink. Ja, det er det. Det er det, Rasmus. Kom nu, vi gætter. Ja, okay, det er fint. Oh! Yes, man! Fuck, hvor godt. Det var faktisk ret tæt på. 5.885 point. Det var så også den bedste, vi havde. Ja. Fordi det var det eneste sådan klare spor, vi fik. Hvad er det her? Game finished. Der var nogen... Yeah. Jeg vil sige, den der... Ja, de to gange. Sydafrika og Australien, det var noget af en skam. Og så en dag i to omgange. Ah. Men... Det var fint, vi kan prøve at spille igen, selvom vi klarer det bedre. Så ja. Bytte roller. Mhm. Skal vi høre det nu? Ja. Shift.